Jeg vil bevise tangentens ligning, som hedder y lige med f mærke x0 gange x minus x0 plus f af x0. Den måde at bevise det på, det er først ved at lave en parabel. På indsætte et punkt, som skærer et sted. Her. Det punkt, det kalder jeg x0, f af x0. For at kunne bevise denne her, der skal jeg sætte det hele i en formel, som hedder a lige med y i andet minus y2 hedder det minus y1. Skal vi der med x2 minus x1. Jeg har kun et punkt her, eller jeg har to punkter, et y og et x-punkt. Jeg kan så tage et andet punkt på min tangentlinje her, så jeg kan sætte den her, som jeg bare kalder x af y. X og y. Den måde jeg sætter den på, det er at jeg sætter de her tal jeg heroppe på min tangentlinje, så sætter jeg ind den formel jeg har her. Så hvis jeg skal det her ud, her og her, så med y2, det er den der, den hedder y, minus y1, som er den der, den hedder f af x0. Efter det, så tager jeg så min x2, som er den der, den hedder x, minus x0. Sådan der. Nu har jeg sat tingene ind. Men faktisk så vores A-punkt, det udgør faktisk vores F-mærke. Så hvis vi putter den her rundt her, så siger den ud, og siger F-mærke x0. Så har jeg faktisk mit bevis her, og nu har jeg bevist, hvordan jeg gør det, og nu vil jeg så bare regne det ud, så det kommer til at stå den her. Den måde jeg kommer til at gøre det på. Først så dividerer jeg den her, og jeg er i gang med på begge sider. Så er der kommer til at stå F-mærke af x0 gange x af x0. Y minus f af x0. Næste fase så er jeg plusset den på begge sider, så den kommer til at hedde y med f mærke x0 x minus x0 plus den er x0 plus f af x0. Så kommer et bevis til at stå hernede. Det kommer til at være det, som vi får så her. Så det er faktisk bevis tangentens ligning. Se det hele her lige næste sidste gang. Ja.